Hej, jeg hedder Christian Poll. Jeg er miljøordfører for Alternativet inde i Folketinget. Jeg synes, du skal overveje Camp Alt er muligt på Roskilde Festival i år. Fordi det er nogle folk, som vil tage ansvar for, at Roskilde Festival bliver ved med at være smuk, at der ikke flyder så meget affald, at der simpelthen bliver taget hånd og taget ansvar for det affald, man laver på campen. Så skal du på Roskilde i år og spise en tomat og står med sådan en bagefter, så vil den her camp tage sig ordentligt af den og ikke bare smide den væk.